tippet Maria. Man skulle tro, jeg havde boldet din mor på størrelse med en port fra den eller andet noget. Det rimede sgu da. Peter stinker. Hvad med Branden? Ja, han stinker lige så meget. Det skal bare begge to. Så ligger jeg ud mod... Er det langt med vand? Nej, så må jeg bare give. En tur. Kom nu, Bo. Okay, vi kigger på mig. Jeg er ude at køre, ikke også? Og så vælger jeg helt til vognen. Jeg forstod ikke det hele. Ja, det er det. Au! Joker! Ved du hvad, mand? Så kom den her Dille, hun er bare den nye Dille. Hun lugter bare lort. Men ved du hvad? Dit liv det er alt for kort til lidt noget stort noget. Det var sgu da dope. Nå ja, okay. Det kan godt være, at Sille, hun er den nye Dille, men jeg er den eneste, der får lov til at pille. Og Arne, du har ingen kæreste, og du er en nederen pikkud. Vi var begge lige dårlige. 0-0 stadig, mand. Jeg kan ikke disse Arne. Kom nu på det. Måske er jeg stadig lidt sød, men alligevel står du bare med Arne, jeg er blevet. Ja, okay, jeg var sød. Jeg var sygt også. Hey jo, Arne, du er så grim, du burde gå med Kalikani. Arne, jeg er grim! Nu er du det til Bo. Nu skal vi lige være sådan en klam fed stå. Ja, vi kunne lige have over gro. En kæmpe blom. Hun har fået stjerne i dit brud. Det betød jo en jøde. Okay. Hvem vandt? Nu har jeg det til at sige. Men de skal næsten have det sidste. Hey jo, Arne, jeg ved ikke, hvad jeg skal provokere dig med, men du er en grim A. Og jeg er bare nødt med alt det der crap. Det er så smart. Ved du hvad? Du kraften bare en nar. Du lugter bare lort, fordi du tror, at livet er så fucking stort. Ej, nu er jeg nede nu, mand. Det er så fucking taber, der var efter. Arne, du minder om Joey fra Vinder. Det er ikke fordi, du plager den dummeste, jeg kender. Jo, okay. Jeg sidder på det der. Okay, jo. Du skifter din stil, for du jagter de nye trends. Undskyld. Igen. Du skifter din stil, fordi du jagter de nye trends. Hvor våger du bruger ordet mellem os friends? Jeg mener om Tupac, mens han vinder som en fed af som B.I.G. Er det ikke en egen smøg? Det er ikke mig, mand. Det er sgu da rart. Det er helt ind i ass, så jeg skider en hård lort. Du grim i den der blå skjort. Og se på, ved hvad, din mor, hun er grim og uld. Lægger så hun minder mest af alt om Steve-O. Så lad os køre i den stil. De faggot ass. Hvem var det, du nævnte fra Jackass? Og jeg er med af. Okay. Sønderjysk start. Du nævner Steve-O. Hvad snakker du om, Steve-O? Ah, det var sygt. Med Silje igen. Hvem er til grin? Jeg har stadigvæk den samme stemme. Og ved du hvad, jeg lægger ikke stadigvæk og knipper i den samme kvinde. Det blev fanget op af Royal. Hvis du havde været loyal, så havde du støttet ham. Jeg ved, at du skal komme ud på den måde. Så har han også været en taber. Altså, jeg har en masse ord oppe i hovedet, ikke? Men det kan simpelthen ikke rime. Så bare sige dem alle sammen efter hinanden. Det er kun én. Prøv nu, mand. Fuck nu det. Det griner, lige var hvad du siger.
Alle griner alligevel. Okay. Og det kan man gå ud til. Jamen, jeg har ikke lyst til at sige det nu. Mads, kom nu, mand. Det er flot. Mads, du er med i en tilsnit nu. Kom nu. Nu kom. Mads, Jamen, jeg er blank. lad være med at være så nederen. Kom nu, mand. Okay, Fleur, giv mig 2 minutter. Jeg kan slet ikke så, nu kan jeg slet ikke tænke. Og se på, Mads. Jeg choke. Jeg choke. Loser. Jamen, jeg Du kan sådan spille sammen ham. er jo båden så for ko. Åh, det var noget af den der. Jeg er tilbage igen. Det var en ko. Så du er stadigvæk sådan en svimle, den sjov. Nå! Desværre.